Jeg hedder Judy Espersen, og jeg kommer fra Hjerting ved Esbjerg. Og jeg har malet i rigtig mange år, og jeg glæder mig så meget til at komme herop bare og koncentrere mig om at male i 14 dage. Ikke tænke på alle mulige andre ting. Bare male. Kunstnerboligen Art 56 på Tyskerhavnen i Hvide Sande kan man sommeren igennem møde forskellige arbejdende kunstnere, som holder åbent atelier. Det er Holmsland Klit Turistforening, som står bag kunstnerboligen. Og med en række af initiativer og aktiviteter som dette, skabes der hvert år både liv lokalt og udvikling i hele området. Kunstnerboligen har åbent dagligt søndag til torsdag fra 12 til 16 i perioderne 7. til 21. april og 2. juni til 3. november. Det, jeg skal arbejde med de næste 14 dage, det er jo selvfølgelig naturen. Det kommer jo egentlig helt af sig selv. Men det er også det, jeg arbejder med til daglig, og jeg kalder det sådan naturabstraktioner. Det er naturen, der er inspirationskilden, men jeg laver lidt abstrakt. Og det gælder også for eksempel mine dyr. Og mine mennesker, mange gange så er det jo dyr på mine billeder, og det er jo dyr her fra området. Der er får, og der er gæs, bramgæs, som man jo ser så mange af. Og jeg skal arbejde med akryl, og jeg skal arbejde med akvarel. Og så har jeg farvekridt og pasteller, så jeg breder mig lidt, og jeg håber jo på, at det bliver så dejligt vejr, at jeg kan komme udenfor og sidde og male akvarel. Og så tager jeg måske nogle skitser, som jeg så kan bruge til mine akrylmalerier. Det er sådan set det, jeg er. Og så laver jeg en hel masse art money også. Det er sådan nogle små billeder til 200 kroner stykket. Så jeg glæder mig rigtig meget til det. Og bare slappe af og male.